Vi skal til fest hos Ole klokken 8. Men vi kan nå det. Nej, det tror jeg ikke. Men mig og min flababs er klar. Min far, han er bare mega rar. Vi kører i bil hele natten uden tilladelse. Man skulle nemlig være 18, og så spiste vi morgenmad. Men jeg gad ikke vente, så jeg lavede bare Duffys på vente. Så blev klokken lige pludselig 12. Så kom der en trold, han sagde haha, haha. Og så blev vi bange og sang flot sang. Og så kom trolden igen og var sulten, og vi blev bange. Denne gang kom 2 lange. Så de sagde, vi nåede ikke at komme til fest hos Ole klokken 8. Vi kunne ikke nå det. Derfor kørte vi bare i min fars bil. Men det blev ikke heller ikke så godt. For der kom en rot, og vi var mega bange. Derfor fik vi bare fat i 2 lange. Og så blev sangen slut. Ole gik bare ikke i skole.